Til at starte med, der vil jeg præsentere materialet og det overordnede fokus. I artikel 1 den handler om de fordomme, som danskere de har indprintet deres bevidsthed omkring grønlændere, og noget af det, som der især bliver associeret med grønlænderne, er et overforbrug af alkohol og sociale problemer. Det gør sig i hvert fald gældende ved folk, som ikke har besøgt landet, mens de folk, som har besøgt landet inden for de seneste år, de mener, at grønlænderne de er glade og imødekommende mennesker. Og fordomme de skyldes dels den tilgang, som danskerne de har til livet, i hvert fald den er meget nationalistisk. Artikel 2 den handler om den relation, der er mellem Danmark og Grønland, og her der bliver der fremstillet et modsætningsforhold, hvor den føles stolthed eller skam over at være associeret med den danske koloniale fortid. Artiklerne fremstiller, hvordan Danmark de stræber efter at få en artikel som kolonimagt, og derudover så ønskede de os, eller de mente i hvert fald selv, at de gjorde en generøs indsats for at udvikle det grønlandske samfund og gøre samfundet til et forbillede for andre. Så er der billederne, som endnu en gang også fremstiller et modsætningsforhold. På det første billede ser man to grønlandske kvinder, som er ved at blive interviewet til program på DR1, og kvinderne virker til at være meget veluddannede, da de har klædt sig pænt, og de sidder ordentligt, hvorimod billede 2, det er med til at bekræfte de fordomme, som mange danskere har for grønlændere, fordi på billedet ser man nemlig en for grønlændere, som er i gang med at drikke alkohol, og de er højst sandsynligt også hjemløse, mange af dem. Det her vedlagte materiale, det skaber, der er der meget tydelig fokus på de fordomme, som danskerne har over for grønlændere, samtidig med, at der også bliver fremstillet det tilhørsforhold, landene har til hinanden, og hvordan det her bliver opfattet som enten positivt eller negativt. I min opgave der vil jeg starte med at redegøre for de fordomme, som danskerne de har for grønlændere. Derefter vil jeg i analysedelen gå i dybden med den danske nationale identitet med udgangspunkt i artikel 2, eller i hvert fald inddrag artikel 2. Og det sidste vil jeg vurdere, hvordan danskernes nationale identitet og den forestilling, som vi har, den påvirker en i mødet med grønlændere. Når det kommer til grønlændere, så har mange danskere en meget tydelig forståelse omkring, hvordan de tror grønlænderne de er, samtidig med at de har mange danskere har en del generaliserende og forældede fordomme over for dem. Blandt andet kan man se en undersøgelse udarbejdet af Visit Greenland, at 40% af den danske befolkning de tænker på som druk og sociale problemer, når de bliver spurgt om deres fordomme om grønlændere. Og oversund det gør, at vi sætter grønlænderne i en boks, og derfra der evaluerer dem ved at lægge mærke til deres normer og værdier, de har. Og der er rigtig mange, der har en tendens til at lægge mærke til de ting, som bekræfter de fordomme, og derfor er en spøjelse til at overse det, som der kan være med til at afbekræfte de fordomme, man har overfor dem. Hvis det nu ligger forlægsledes, at individet ikke opfører sig, som man forventer, de gør, så mener mange folk, at de afviger fra normen, fordi de så ikke lever op til den her forventede adfærd. Men det skyldes altså, at vi forventer en norm, som vi selv har opdigtet, og derfor er det ikke de normer og værdier, som grønlænderne i virkeligheden har. Udover det, så tror mange danskere, at grønlænderne de er fordrukne, eller udover mange danskere tror, at grønlænderne er fordrukne og fortabte sjæle, så har mange også en opfattelse af, at grønlænderne de lever på en gammeldags facon. I artikel 1 nævnes blandt andet, at mange danskere, som ikke har besøgt Grønland, stadig tror, at de har et fangersamfund. Og danskerne de er altså ikke bekendt med det her moderne Grønland, som der er i dag, og de tænker stadig på kajakker og hundeslader som det primære transportmiddel. Derudover så tror 27% også, at mændene de stadig arbejder med silfangst. Og som tidligere nævnt, så har mange danskere en forforståelse om grønlænderne, men grønlænderne de har derimod også en forforståelse om danskere, og hvilken mening de tror danskere har omkring dem. Det kan blandt andet ses i de videoklip, vi så, der hedder De Nære Fremmede, med den PhD-studerende Aya fra Aalborg Universitet, som fortæller om et eksempel på det her. Hun fortæller om en episode på hendes universitet. Det er altså fortalt af en grønlandsk pige fra hendes universitet. Men der kommer nemlig en pige op til hende, for at spørge hende, hvor hun kommer fra, fordi hun er nemlig sikker på, at hun er fra Grønland. Men hendes studiekammerater, de tror, at hun muligt kan være derfra. Og hun svarer naturligvis, at hun er fra Grønland, men tænker efterfølgende, hvad der lå bag det pigen sagde, om hun muligt kunne være fra Grønland. Og det sætter selvfølgelig tanker i gang om, hvad der ligger bag ordene, og det er så her, hendes forforståelse den fremstår. Hun kommer selv frem til, hvad hun tror, de mener, i stedet for at spørge, hvad de egentlig mente med det. Og det er det, der er med til at skabe en asymmetrisk relation mellem danskere og grønlænder, og der kommer en meget tydelig dem og os kultur. National identitet det er en særlig følelse af fællesskab, som binder mennesker sammen, og herunder der er et fokus på bestemte værdier og
kulturopfattelser, som der tilknytter en nation. Og disse elementer, de er ikke noget, der nødvendigvis bliver omtalt, men det gør, at samfundet i en nation meget naturligt hænger sammen. Og den nationale bevidsthed, den kan både fremprovokeres skjult eller åbenlyst. I Danmark, der bliver det især udtrykt meget åbenlyst. Der har et ønske om at fremme en bestemt national identitet og herved skabe et nationalt værdifællesskab. I forhold til Guldstorps horisontale dimension, så ses det i samfundet som en ideologi. Herunder fremgår det nemlig, at man ønsker at skabe og opretholde en fælles identitet, hvilket skal være at skabe en ensrettet national identitet. Og i en undersøgelse udarbejdet af Aalborg Universitet, der kom det frem, at det, som især er vigtigt for den danske nationalitet, det er det danske sprog. For mange danskere der er det vigtigt, at man kan tale det danske sprog, samtidig som man skal have en følelse af at være dansker. En national identitet den bliver yderligere udviklet og påvirket på forskellige måder. I forbindelse med artikel 2 så bliver det fx fremstillet, at den national identitet den bliver etableret og understøttet af enten skam eller skyld, og herved viser sig så, hvordan den nationale identitet den bliver udviklet på forskellige måder. I den her sammenhæng altså alt hvilken følelse der præger en. I artiklen er der også fokus på det beskrivende kulturbegreb, hvor der så fremstilles to bokse, hvilket i dette tilfælde er bokse, hvor man enten føler skyld eller skam, og der er altså ikke noget midt imellem. Og disse følelser de kan gennem Guldstorps horisontale dimension ses som sprog og kommunikation i videste forstand, og det er der på baggrund af den enkelte dansker formidler sin viden omkring Danmarks koloniale fortid, og herved kommer det frem, hvilken holdning og følelse hver enkelt individ har. De her elementer og følelser, de påvirker så den nationale identitet, og videreudvikles og huskes så i ens kognitive schema. Det her schema, som læner danskerne så meget op af, næste gang de fx møder en grønlænder, og herfra får de så at vide, eller husker tilbage, hvordan de tidligere har ageret i sådan et møde, og derfor så tænker jeg, hvordan de så skal agere denne her gang. En danskers møde med en grønlænder, det vil i meget høj grad blive påvirket af dennes forforståelse samt den nationale identitet. Som tidligere nævnt i redegørelsen, så har mange danskere en klar forforståelse omkring, hvordan grønlænder er og opfører sig, og dette vil påvirke danskerne såvel som så mange andre med en forforståelse omkring noget. Og jeg tror, at der hurtigt vil opstå en stor magtdistance til danskerne, de vil føle sig hævet over grønlænderne, eftersom de har en forforståelse, der er meget negativ, da det er ting, de ting, som bliver associeret med de personer af druk og sociale problemer og andre meget negative ting. Og selvom nødvendigvis ikke er sådan en person er, så er det den stereotyp opfattelse, som træder i kraft, og det kan være svært for danskeren til ud over sin egen forforståelse. Dernæst vil den nationale identitet også påvirke danskeren, da det mentale program det påvirker ens tankesæt og ageren over for andre. De, som føler skam, højst sandsynligt være meget nedladende, og i værste tilfælde prøve at undgå de her grønlænder, hvorimod de, som føler skyld, de vil fremstå meget mere nærværende og på lige fod med grønlænderne. Den her forforståelse og den nationale identitet, den styrer altså, hvordan mødet forløber mellem en dansker og en grønlænder. Og det kan være svært at se bort fra forforståelsen, da danskeren støtter sig meget op i den her viden, og har tiltro til, at det er korrekt, selvom det ikke altid er tilfældet. Til at besvare den her problemformulering, der har jeg primært brugt den kvalitative metode for at belyse og besvare min problemformulering. Og i mit valg af kilder, der har jeg været meget kritisk for at finde oplysninger, der er korrekte, og derfor primært benyttet de vedlagte artikler, sådan som jeg har brugt informationer fra de forskellige bøger, vi benytter i kulturforståelse, fordi de er meget troværdige og er samtidig også udarbejdet af eksperter inden for netop det her område. Derudover har jeg især i analysedelen taget udgangspunkt i fagets teori og modeller, for at gå mere i dybden med emnet og sætte begreber på det, som jeg har arbejdet